Så. Så skal den komme tøj i tørtumleren. Og man kan faktisk se blæseren, der er den bag i. Nå ja, det kunne være sådan en UV-lygte. Det er godt, man kan se alt. Mm-hmm. Men vi kunne også se tøjet. Nede i centrifugen, at den kørte hurtigt rundt. Og så mønterne. Dem har jeg. Godt. Ja. Så sætter jeg lige over i varmen. Ja. Så er dem, og det tumbler 4. Det er det. Så går det med en hånd. Det er mega let. Så trykker du ind til de over. Sådan der. Så siger den 0. Så siger den 0. Og den er jo allerede varm. Ja, det smager det også. Ja. Jeg kan mærke. Ja. Mm, den er dejlig. Hvor den kunne jeg godt lige lægge kinden ind på. Den var dejlig. Åh, det kunne jeg godt. Ja. Vi ses alle sammen. Hej hej.